Når der skal oprettes et eller flere kontaktpersoner til jeres virksomhed, vælges menupunktet Opret kontaktpersoner. Tryk på Opret ny kontaktperson. Indtast navn og en stilling og en e-mailadresse. Der kan indtastes en kort beskrivelse om personen, hvad vedkommende for eksempel kan være behjælpelig med. Derudover kan man tilføje et profilbillede ved at trykke Vælg fil. Og deltager I på flere messer, vil I hvert finde herunder, og her vælges den eller de, som personen tilhører. Personen vil være synlig på jeres profil hele året, så I har også mulighed for at klikke af, om vedkommende er til stede på selve messen. Dette vil således være synligt på jeres profil. Husk også at tilføje informationerne på engelsk. Når kontaktpersonen er færdig, tryk skem og publicer. Ønsker I ikke at publicere, men arbejde videre på kontaktpersonen senere, vælg skem klade. Vores hjemmeside crawler en gang i timen for at hente nye informationer. Jeres nye kontaktperson vil blive synlig ved næste crawling.